Velkommen tilbage til Shinkitai Karate Centers Online Dojo. Den her video fokuserer på de grundlæggende teknikker og henvender sig derfor til alle vores medlemmer, men specielt til dem, der er nye og lige er kommet i gang. Vi starter med opvarmning. Så stå med det ene ben frem og sving armen op. Skift arm. Nu begge arme. Fremad. 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 20. Sving armene rundt omkring. 1, 9, 3, 10, go. Cirkler hofter. 1, 9, 3, 10, go. Den anden vej. 1, 9, 3, 10, go. Løft knæene op til hænderne. 1, 9, 3, 10, go. Go, 10, 10, 10, 10, 20. Og score. 1, 9, 3, 10. Og nu med toppen. Ned, hop. Ned, hop. Ned, hop. Og hop. Okay, godt. Vi skal lidt mere for fodledene. Så vi skal op og balancere på fodbanen, op på fodbanen, og så går vi 1, 9, 3, 10, go, om på hælene, 1, 9, 3, 10, go, kanten af fod, 1, 9, 3, 10, go, indersiden, 1, 9, 3, 10, go. Klar til stød. Tag sidste tegn. Knyt hænderne. Sæt hænderne i siden. Og klar med jeres venstre hånd. Jeg gør det spejlet. 1. Langsomt. 9. 3. 10. Go. Go. 10. 10. 10. 10. 20. Hurtigt. 1. 9. 3. 10. Go. Go. 10, 10, 20, ja! Godt. Nu skal vi have en kombination, hvor vi laver to stød i sidste tegn, og et stød i sumo-sen. Sådan her. Bang! Så vi er klar. På første takt, to stød. 1, 9. Klar, 1, 9. Op, klar, 1, 9. 1, 9, 1, 9. Vi kan mærke, at der er en rytme, der siger 1, 2, 1. Klar, 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Gjorde du det? 1, 9, 3, 10, go. Hurtigt. 1, 9, 3, 10, go. Go, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Udtjulte. 1, 9, 3, 10, go. Hurtigt. 1, 9, 3, 10, go. Go, 10, 10, 10. Giv dig med dig. 1, 9, 3, 10, go. Hurtigt. 1, 9, 3, 10, go. Go, 10, 10, 10, 10. Så trukke. 1, 9, 3, 10, go. Hurtigt. 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Vi fortsætter med at sælge alle de fire brædder sammen, og vi laver det med samme arm, og vi gør det med åben hånd.
Vi starter med jordaluke, uchuke, giranbai, sutruke. Jordaluke, uchuke, giranbai, sutruke. Igen, jordaluke, uchuke, giranbai, sutruke. Jordaluke, uchuke, giranbai, sutruke. 1, 2, 3, 10. 1, 2, 3, 10. 1, 2, 3, 10. 1, 2, 3, 10. Nu på en gang. 1, 2, 3, 10. Go. Ruku. Chichi. Achi. Ku. Chu. Nu skal vi arbejde lidt med benene og balance. Så start med at tage benene op. Tag knæet godt op. Og hold det rigtig godt op. Yes. Sådan. Og skift til den anden side. Op med knæet. Løft det højt op. Og træk det indad. Godt. Nu skal vi åbne. Balancere. Løft knæet. Drej til siden. Og ned igen. Det samme den anden side. Op med knæet. Drej det ud til siden. Hold balancen. Og ned op, og drej ud til siden, og foden ned op, ud til siden, foden ned, og et par stykker mere frem, op, drej, tilbage, ned, op, drej knæet ud, tilbage, ned, og sidste gang, op til den ene side, og det samme til den anden side. Så er vi klar til spark. Vi øver meget igen i frontspark. Løft ned hurtigt, og så benet hurtigt. 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, go, godt. Vi skal øve på drejninger. Og vi tager kampstilling. Jeg viser drejningen med siden til her. Hvis vi står her med hænderne oppe, så drejer vi at flytte foden bagover og drej. Flytte foden bagved og drej. Hvis vi ser det forfra, så er det sådan her. Flytte foden bagved og drej. Flytte foden bagved og drej. Klar. Vi er klar til at drejninger. Så klar i kampstilling. Flytte foden bagved. 1, 9, 3, 10, go, ja, godt. Nu skal vi øve mange af det under bevægelse og med drejning. Så jeg viser en gang her. Har kampstilling, spark mig af, træd frem i kampstilling. Spark mig af, træd frem i kampstilling. Nu drej rundt, gentag spark. Spark mig af, træd frem. Spark mig af, træd frem. Og drej rundt. Vi gør klar på min takt. 1, 9, og til 1, 1, 9, og til 1, 1, 9, og til 1, 1, 9, og til 1. Ja. Alright. Vi skal lave styrkeøvelser, og først skal vi lave noget, der er godt. Ja, det er rigtigt, det er squat. Klar. 1. Og 9. Og 3. 10. Go. Okay, vi skal lave push-ups. Og vi gør klar. Vi laver dem fra squat, så vi squatter. Går ud og laver en push-up. Går tilbage i squat. Squat. Går ud. Push-up. Tilbage. Og ned i squat. Går frem. Push-up. Det var tre styk. Vi skal have to mere, så vi når på fem. Klar.
Og krop helt lige. Kør ned. Tilbage. Sæt hælene i gulvet. Kom op. Og sidste squat. Så dybt ned som muligt. Hold foden og hele foden i gulvet. Sæt hænderne i gulvet. Gå frem. Hold kroppen som planke. Lav en langsom armstrækning. Ned. Op. Gå langsomt tilbage. Synk hele ned i squat. Og super. Jeg skal lige slappe helt af i kroppen nu. Så sving armene til siden. Slap helt af. Og nu laver store cirkler med kroppen ned, rundt, skift. Og vi kommer op. Du var ikke noget master. Tak for det. Tak for en god indsats. Håber på at se jer igen snart. God fornøjelse.